ham der. Jo, prøv her. Vi er alle sammen på vej ud på staden nu. Vi skal lige over fyre nogle pinde og sådan lidt af hvert. Bare miniman her. Vi gør det hele. Vi gør det fint nok, men som I kan se, men der går først 7 minutter før vores tog kommer, så det er eller bus kommer, så det er stramt. Men fuck det, vi finder ud af det. Hvor godt den. Mener du det? Lad os lige mødes til på Champa. Du skal lige hjemme med en skoleopgave. Det er der med, at jeg skal filme. Jeg har fået en lille mand til at filme for mig og sådan, og så skal vi bare filme, hvad min dagligdag går på sådan noget. Nej, der er heller ikke game på staden, bro. Heller ikke game på staden, forstår du? Det er lidt ud og sådan noget. Ja, jeg skal nok give en tur. Er du sammen med Dennis? Okay, prøv nok. Jeg er der først om en times tid, tror jeg. Ja, okay, helt sikkert. Vi ses lidt med det. Det gider vi ikke sidde på. Kom. Tak skal du have. Det var meget hjælpeligt. Hvilket tog så vi sammen på nu? Det tog på vej til København, tror jeg. Det er vi ikke. Er det ikke til København, det her? Bare slut. Så er vi på vej over til et eller andet nedredet hus. For lige at holde ud der og finde ud af, hvad fanden vi skal i dag. Jeg har aldrig nogensinde været i det der hus. Lige pludselig vi ender på Valby Station. Jeg ved ikke, hvad fuck det er. Ved du, hvor vi er henne, man? Valby Station og hvad med? Ja, jeg ved ikke mere. Altså, jeg har aldrig rigtig været væk. Men det bliver sjovt nok, man. Om nogle minutter og sådan lidt af hvert, så skal vi lige mødes med nogle af mine drenge. Der er også et eller andet der, hvor folk giver sted. Jo, hvor fuck er det der hus der? Jo. Hvor er det der nedrevet hus her? Jeg ved ikke. Det har aldrig været før. Der burde være et eller andet her, for det er 100 på. Måske er der over på den anden side. Vi skal op på den anden side, det der er børnehave. Bare kravl over der, jeg skal tage det der. Jeg var så derude, Markus sagde tilbage. Vi skal ud og finde nogle mennesker, der vil prøve på at spørge nogle spørgsmål, som jeg har tænkt mig at stille foran dem. Så vi vil høre, hvad deres mening er med alt det bandeting, der sker nu, og folk de føler sig sikre, og hvad det helt synes om det kom. Bare slå. Jeg sværger, at der er ikke nogen mennesker, der er friske. Lad os prøve hende. Undskyld. Filmer du? Ja. Godt nok. Prøv at komme her, min mand. Prøv at høre. Nu gør vi det undercover. Nu går vi ind i centret her, og så spørger vi bare en hel masse mennesker. Spilleriet. Spilleriet, det er det. Jeg gør lige sådan, så det ikke ser ud op der. Fuck det her shit, man. Der var ikke nogen mennesker i Valby, vi kunne spørge om, så fuck det der. Nu tager vi til nu, der er vi mod København. Så tror vi bare fuck Valby. Kom. Hvad sker der derude, så vi kommer på Københavns Hovedbanegård? Det er totalt stilet. Så gør det stille og roligt, det der. Kameramanden, han er helt fucked up. Så er vi i København. Skal vi bare lige vente på mine penge, de bliver overført, og så er det på Champa og fyre den af. Det er næsten lige om lidt. Morgen, jeg har lige skrevet til mine kontakter, forstår du? Skulle du ikke filme det? Ja, jeg filmer også. Jeg skal filme også lige mig. Sker der over? På fjern det ene lille. Fint nok, Max.
sker der, mand? Så er vi tilbage til Ølby. Hvor har vi lige været henne? Vi har lige været på et sted, hvor vi er tilbage til Ølby. Jo. Lige fucking lort. Jeg skal lige se, om jeg kommer igennem. Stop ved med at køre på det kamera der. Hvad? Stop ved med at køre på det kamera der. Okay. Vi ser, hvor vi laver derovre. Bare sluk den. Hvad? Hvad? Vel lavt. Skal jeg slukke? Nej, bare kør den. Det ved jeg ikke. Jo, hvor er du henne? Hvor er du henne? Jeg er ved Lejbro nu. Hvad er det for et nummer, dit omgang her? 55, så kan jeg da. Hjælper bare. Hvad skal vi nu? Vi skal lige væk på den venner. Okay. Vi kommer, når vi har talt til 30. 1, 2, 3, 4. Skal jeg bare stoppe den? Ja, bare stop den. Jo, kom, vi skal lige gå en Han tur. sagde, at jeg skulle. Hvem er det? Det er min lillebror. Ja? Ja, skidt. Det er Anvar Adam. Jeg fik at vide, at jeg skulle optage. Nå, du skal bare slukke den. Ja, det er skoleprojekt, bare slå. Vi gør det ikke, her. Nå. Okay. Kan jeg ikke gå tæt på. Jamen, så kan vi bedre se. Så lad os gå ud, hvor det er rigtig lys. Fyren her optager du. Jo. Velkommen tilbage, man. Så er vi i Ølby. Og så vil vi også lige... Prøv at få lige en juke op. Bare blive ved med at filme på det der kamera op. Kom. Så er vi sgu i min hjemby. Det her... Nu kan I nok ikke se så meget, men jeg har lavet knække det der hus, der er lige derhen. Og så har jeg lavet lidt lort her, og været sammen med en dame og sådan lidt af hver. Men som sagt, det her jeg kommer fra, det her er min shababs er, de er altså bare ude at køre sådan noget lige nu. Så det bliver sådan lidt lonely. Hvad kan man gøre? Så vi har tænkt os at tage til Roskilde, man. Og så bare tage hjem og slappe den af, men der var ikke sådan rigtig meget at lave i dag. Men vi fik det jul. Så jeg vil bare lige sige, hvis Adam han lige spytter et beat på. På hvad? På min telefon? Ja, så vil jeg lige spytte sådan Nogle linjer? en linje, sådan en farvel-linje. Det Så skulle være hyggeligt, men skal vi ryge den der næste i optager? ja, vi rører, mens vi optager. Okay, jeg sætter et beat på. Vi gør det klart for dig. Ølby er min hjemby. Det er der, jeg blev født. Det er der, jeg vil dø. Det er faktisk løgn, men jeg blev født i Frederiksberg. Ja. Okay, jeg har sat det beat på. Kan du spille højt? Spil rigtig højt. Nå, okay. Lad være med bare at lægge på. Bare lige afslå. Det er afslut. Sker der arbejde? Ja. Det der det er klassisk. Bare fyr den af. Hvem? Det der beat der, det har jeg hørt rigtig mange gange. Kom. Skal jeg bare ikke skal filme? Nej, bare fyr den af. Jeg fyr den af. Bare bliver ved med at spille. Så hører du det? Hvad? Ja. Ølby. Ja.
Øbe via krigszonen, gør det kun klart for dig. Markus sagde, han lever stadig livet, rører pinden, ja. Gør det iskold, finder stadig verden, ja. Finder livet, for jeg har ikke noget sendt til livet. Finder kun ting, der finder mig parter. Jeg ved det hele, gør mig glad, for det betyder natter. Laver parter 24/7, ryger jul 24/7. Gør det klart, bitch, fat det. Ølby kriger, vi gør det klart for dig. Finder verden, det hele, det er jo klart for dig. Vi gør det klart, vi gør det kun en gang. Vi finder verden for Ølby, det bliver ved med at være standen. Vi gør det kun klart, vi fører over verden. Vi finder kun, hvad verden tager. Så vi gør det klart, Markus sagde, han fyrer den af for dig, for du ved. Markus sagde altid på, bitch. Ja, var det godt nok? Gjorde lige løjder. Det var... Fuck it der. Så er vi tilbage. Vi vil bare lige sige tak for denne gang. Må jeg lige også optage det for jer? Nej, du skal ikke gøre med video. Nej. Så shout out derude til alle mine Ølby-drenge og alt det der på. Vi ses snart, homie. Jeg kommer ud lige om lidt. Hvad sker der derude, man? Det er Markus sagde der tilbage. Klokken er nu 18 minutter over 1. Sidder de og prøver at få en juice sammen med mine kammerater. Hans sidste dag, han prøver for mig. Det bliver stramt, det vi. Jeg vil bare lige sige tak for en god dag, og vi ses derude i morgen. Her vil vi holde ud så godt alt sammen. Falling asleep while I'm in service. When will I die? Forever paranoid, nervous because I'm high. Don't mention funerals, I'm stressing and going nutty and reminiscing about the niggas that murdered my buddies. Motherfuckers pass by me like they know me. Smiling nice, they laugh. I put up my middle finger, then I dash. Niggas don't like me cause I'm thugging, and every day I'm a hustler, looking to get paid. Motherfuckers pass by me like they know me. Smiling nice, they laugh. I put up my middle finger, then I dash. Niggas don't like me cause I'm thugging.